Vi skal have gjort noget her, fordi jeg har blevet spurgt længe, om jeg ikke kan lave nogle setup reviews eller whatever, så Discorden, hop ind på den, og så tilmelder jeg den, og så hop ind i setups, og så smider jeg setup herinde, og så laver vi setup reviews. Okay, åben link. Acer setup. 90 grader tastatur. 6 monitors. Ej, okay. Men rimelig varm tastatur. Stor, kæmpe motherfucker musemod. Omega tryhard. Der er ikke så meget at sige der. Der er ikke så meget at se, i og med at det er helt mørkt. Eventuelt fundet D-vitamin. Foxhill. Lol. Så er der bare at give med på værbar. Damn, gaming. Og så er der Sims 2 derude siden. Progress. 6 consoles. Yo, du knækker sgu da nakken, hver gang du skal se på Discord, mand. Du skal da lige lave sådan et 90s-flik der, mand, for at se, hvad der skal skrive på Discord. Er det bare, fordi du har jordens mindste skrivebord, eller er det fordi, at du har jordens mindste hjørne, for lige nu du sidder på sådan et efterskolehjørne eller sådan noget der? Jeg caller i hvert fald en kiropraktor inden for de næste par år, hvis du skal blive med her. Prøv lige at tage skærmen lidt mere af sted, hvor eventuelt få en skærmfod, fordi så kan du hænge den fast på siden af bordet, og så hænge den længere ud. Nu ved jeg ikke, om det er fordi, at der er en væg, eller hvad det er. Men det ser lidt mærkeligt ud, det her. Det synes jeg, det kan jeg ikke lide. Det er ikke mig. Så der kommer vi også skål. Hvorfor er der bananjuice der? Ja. Hvad hedder det? Så er der breezer i skab heroppe. Altså, det er faktisk ret clean, ikke også? Men jeg forstår simpelthen ikke, hvorfor at du har ikke nogen skærm i midten. Du har skærm på hver side af midten. Det kan man ikke game med, det der jo. Der er ikke sådan nogen main skærm. Det er bare to skærme. Bøjer bordet ikke i midten? Jo. Det ligner sådan en rigtig IKEA-bord, der er også bare unormalt lang. Jorden er flad. Han sidder kraftedeme med skærm med 90 grader, mand. Jesus. Det der 10 keyless. Fordi shit, mand. Jeg tror, man får mere ud af at så få skærm tættere på, frem for at sidde og spille med 90 grader tastatur. Eventuelt få skærmfod på, få en trådløs mus. Det var 100. Ny skærm der, ny second skærm. Hvis du har råd til... Ej, det ser heller ikke ud til at være de dyreste dem der. Men få en ny skærm. Du kan få en, der er lidt på størrelse med den her til 4-500. Er den skærm er højt op, det skal den også være. Den skal være i øjenhøjde jo. Du kan ikke sidde og kigge nedad. Jeg kan ikke beslutte mig for, om han sidder og... Altså, det er bare en bærbar, der har min stream på det der, eller hvad? Er det skolecomputer, eller hvad? Eller så selv bærbaren og købe en ekstra skærm her. Kan I ikke tænde lyset, guys? I kan jo ikke se, hvad fanden I sidder og laver. Det er altså bare svært at se, hvad der sker der. Men stor mus. Musemåtte, det ser også ud, sådan der skærm, den svæver. Der er ikke noget fod på, det er også nice. Jeg ved ikke lige, hvad mikrofonen den laver, men vi sender på Discord, det skal mere. Her. Jesus, mand. Altså, port i København, så du har så lidt plads, eller hvad? Jeg tror først, jeg vil opgradere, det er fandme bordet. Så har du har bare en etværelseslejlighed som skrivebord. Hvad fanden foregår der? Jesus. Der vil jeg sgu lige købe et nyt bord som noget af det første. Ny skærm, tænker jeg. Jeg ved heller ikke, om den, hvorfor bliver den ikke brugt som second monitor? Hvis det er bare til PlayStation, så smider der to HDMI-kabler i, så du har et HDMI-kabel herfra og et HDMI-kabel herfra. Det er lidt en spøjsplacering af det hele, synes jeg. Der bliver sat med krøllet noget snol igennem, mand. Er der jo gal en gamer-kurve hernede, mand? Kan I jo se den? Der er bare Doritos, sour slik. Jesus, mand. Der er bare snol for alle pengene herovre, mand. Er det da hans stol? Nå nej, det er en fodskammel. Jeg tænkte også lige, han sidder fandme langt nede, så. Men rigelig musemodplads, det er nice, ung. Måske ikke så meget lurt på bordet. Eventuelt få en lille IKEA-reol eller skab eller sådan noget der, hvor du kan have alt det at slikke i, for der er ikke nogen grund til, at det står på bordet og fylder. Og så er det til at få en tredje skærm der, fordi hvis du har en PlayStation, så er det ret nok med to monitors og så en PlayStation-skærm. Er der fires? Nej. Nice. Eventuelt få noget, din computer kan stå på, fordi nu kan den ikke trække vejret, fordi den ligger alt for tæt op af sengebetrækket. Okay. Der sker rigtig meget her. Ned på gulvet med computeren. Ned med alt det her lort. Hvorfor skal der stå en kaktus? Hvorfor har du en kaktus? Se mit højre billede. Nice cat. Nice pussy. Hvorfor har du en kaktus på bordet, mand? Jesus. Fjern den kaktus. Fjern alt det lort, der er på. Hvorfor har du en skrabe? Er det en skrabe julekalender, det der? Jesus. Det skal jeg ikke se på. Jeg ved ikke lige, hvorfor der har været valg af lille skærm, mellemskærm og store skærm. Hvorfor de lige sådan står på sådan en sjov række der. Omega stor mixer der. Det ser egentlig fint nok ud, det der. Er det en trådløs mus, det ser ud til at være? Ja, nice. Kabelføren kunne godt være lidt bedre. Det hænger og svinger lidt bare det hele. Jeg ved ikke, om man lige har været til LAN. Nogle nye skærme vil jeg foreslå. De ser bare sådan lidt second monitors-agtige ud. Nice. Hygger den lille setup der. Jeg er til at fjerne en PlayStation. Den skal ikke, der er ikke nogen grund til at stå op på bordet. Der ikke. Den har ikke nogen funktion der. Jeg ved ikke, hvad der er om bag her. Er det computeren, der er om bagved? Nej, det kan ikke være. Er det det? Nede på gulvet med det hele. Der er ikke nogen grund til det. Der er kun ting, der skal være brugbare på bordet. Hvis der er plads til det, kan man selvfølgelig godt smide det op. Rigtig meget skrald på bordet. Køb en skraldespand. Så nogle nye skærme eventuelt. Jeg ser bare, okay, skud. Det er toiletpapir. Nice. Der er også ret clean setup der.
En musmod om på en musmod, det er fandme noget med noget på. Ja, ret clean. En skærm er, vil ikke være dårlig, tror jeg. Eventuelt smed en, skærmholder til, på skærmene her, så de svæver. Det kan altså, det kan en del. Kan man også rykke midt ud og ind og sådan noget der, som man gider. Lidt nemmere. Jordens mindste billede er, at man kan se det ægte. Det ser faktisk ret fucking gamer ud, det der. Stilet. Tak så meget der. Ægte gaming. Jesus, det er en lille computer, der står der. Smed der PlayStation med dernede. Der er ikke nogen grund til, at den står deroppe. Hvad sker der her? Der er en laptop der. Den ved jeg ikke lige, hvad den har funktion. Trådløs mus eventuelt. Jeg kan ikke se. Den her, der står på en fod. For fjernet foden derfra, så får en skærmholder på. Eventuelt smed noget LED-lys op, for lige nu ser det sådan, måske sådan lidt kedeligt ud. Du får kun lys op fra lampen af. Det er sådan lidt papega. Og så er eventuelt også enten en ekstra monitor, eller så en ny second monitor. Gæstår! Der tænker jeg lidt, at sikkenskærmen, den står måske lige lovlig 90 grader igen her. Altså, der skal man næsten bøje hovedet sådan der, for sådan at kigge derhen. Du kan ikke se noget herover uden at bøje nakken, jo. Eller uden at pege nakken, hedder det. Bøje den. Så for den så mere herhen af. Men ja, ellers er clean. Det ser good looking ud. Der er den sidder der chiller. Der er et streamdæk. Logitech musmodden, som jeg også har. Skærmen ser ud til at være... Nej, det er også normalt skærmfod. Men ja, jeg kan godt lide mikrofonen, den er heroppe. Få en skærmfod på, eller sådan en skærmholder. Ret clean setup, der er ikke så meget der. Eventuelt bare lige mos der væk. Der er også en Philips Hue, der lyser. Der er bare for tema på der. De her MacBook setups der, mand. Og det er ikke engang MacBook. Fældt. Bare sæb. Der er bare bajer. Wazzer. LED's, det var sådan noget meget griner. Jeg ved ikke lige, den der skærm der ser sådan ret old school af PPG ud. Jeg ved ikke lige, om det er fordi du om du gamer så meget, om det bare er chilleren setup. Hvis det bare er til at chille ved, så er det sgu egentlig fint nok. Jeg vil til at få en lang musmod her. Tekster.dk. Og så bare få en lang musmod til det hele, ser det ud til. Det kan være 100. Spændende. Jeg kan ikke lige se, hvorfor din lampe skal tage så meget musmodplads. Kan du ikke lige smide lampen derhen, hvor lysen er? Hvorfor er der stearinlys på dit bord? Smid lige det der stearinlys ud til lampen derhen, hvis du gerne vil have lampe. Hotel og musmod er sort. Yep. Der er ikke noget gamer setup, men arbejds setup. Ja, det hedder mechanical switches, det der. Nice. Det er så mit andet setup, eller er det det samme, man rykker rundt mellem mutter og fatter? Don't know all. Nice. Hvor fuck har du en tablet en øl fast på din mikrofon? Fordi jeg manglede vægt. No shot, dude. Du kunne jo løsne dem. Der er også nogle skruer på siden, du løsner for, hvor meget vægt og hvor meget modstand der skal være. Du har ikke simpelthen tapet en øl fast. Yikes, dude. Du kan sgu da stramme den og løsne den. Er du fucking dum? Bro! What? Ah, yikes, dude. Yikes. Er det ikke røde, du har? Hvad løsner man? Skal du bare herop, gør man ikke det? Jeg er sikker på, man gør. Clean nok setup her, hvis det er en, der spiller FIFA, går ud fra. Måske en større musemod. Ja, rimelig fin, decent gaming setup. Hvis man gerne vil try lidt mere, kan man tage skærmen ind til sig, og så keyboard på den anden side, og så få en ny musemod. Den ser sådan lidt sådan. Den er ikke så stor igen, som den kunne være. That's pretty nice. Hvad hedder det? Mikrofon her, det kan jeg godt lide. Den fanger nok lyden meget godt. Måske eventuelt, man kan få de der store musmutter, der dækker hele bordet. Jeg kan godt lide, du har sat skærmeholder på sådan noget der. Det er fucking, det er ret fucking clean, det her. Der skulle bare lige være sådan en rigtig musmut, der dækker hele bordet. De der 120x60 eller sådan noget der. Det ligner sådan et bord. Få sådan et eventuelt, der så bare smække tingene ovenpå. Jeg tror, det vil holde 100, fordi så får du hele bordet som musmut. Det kan faktisk være 200% 100. Hvad er det? Få en ny stol. Så har du rygskade, inden du bliver 20. Tænker jeg. Så er det i hvert fald en sjov stol, det der. Det er nok fint, ja. Hvad har vi her? Det er nok meget Razer. Jeg ved ikke lige om det der, det er 144Hz skærm, eller hvad det er. Det ligner, han sidder og spiller FIFA. Xbox. Så han sidder nok bare og gamer FIFA, går ud fra. Og chiller og sådan der. Det er sgu meget hyggeligt setup, det der. Måske monitor sådan noget. Eller det der keyboard der, det er godt nok chunky. Big chunkers, det vil jeg nok opgradere, hvis det var mig. Jeg ved ikke, om du sveder den så meget, at du har brug for en kæmpe motherfucker-fan. Så er det ikke lige, hvor der står toiletpapir. Men få en ekstra skærm, fordi det der, det ser lidt papirket ud, eller kun er en. Der er en, der sidder og gamer i køkkenet. Puk. Jamen, den der skærm der ser lidt sådan lidt for old school ud med eventuelt. Jeg kan heller ikke rigtig se, hvad der sådan bliver brugt her. Lige lidt tydeligt nogle af billederne. Tag dem på den rigtige side chat. Så sidder og spiller Farming Journal, og så Jax. Chiller nok setup. Køb en skærmfod til den her, og så lad den hænge ind over, frem for den sådan igen. At man lige skal knække nakken hver gang, man skal tjekke noget over i siden der. Du har da også rigeligt med plads her. Hvorfor rykker du ikke bare skærm herover, og så den her rykker du bare herover? Rykker du den der derover? Så ryk her mere her derhen af med skærmen. Der er ikke nogen grund til, at den skal stå hele derhen. Det er lidt jægst, det der. Jesus, en skærm. Ikke særlig tryhard gaming setup, det der, men en skærm ekstra vil nok ikke gøre noget. Så en mindre skærm, selvfølgelig. ja. Uha. Den der skærm der ser meget speciel ud. Jeg har nok købt en højere musmod. Den ligner en af den der, der ikke er sådan 30 cm kun i højden. Så er der også et glasbord. Spændende. Der er rimelig lidt lys. Det ser ud til at være en rimelig fucking stor skærm, det der. Men det ser også clean nok ud. Eventuelt smid en fod på den her. Eller sådan en skærmholder. Så den bare svæver. Så skal det der cable management nok også lave sådan lidt mere clean måske. Men ellers ser det sgu meget fint ud.